Nå, der kommer noget færre. Jeg begynder at køre. Jeg kommer ud på vejen nu. Jamen, hvordan kan det være, at de beder om fliphjælp? Er det fordi, du har brug for den der, hvad den nu hedder, nu til at gøre det? Jeg ved det faktisk ikke. Ja, mekanikken eller hvad? Ja, mekanikken måske. Ja, det kan godt være. Wow, shit, wow. Ah, shit. Hvad nu? Min bil var helt op på to hjul. Nu var jeg ved at flippe den. Så du det slet ikke? Jo. Ej, men lige lidt. Jeg prøver lige at synge det.